Vi skal igennem en 50-10 full body workout i dag, og til det, der skal du have fat i et par redskaber. Til den første øvelse, der skal du have fat i en kettlebell eller en håndvægt, der godt må være i den tunge ende. Og til nummer to øvelse, der må du godt få fat i to håndvægte eller to vandflasker, vinflasker, hvad end du har. Jeg har i 5 kilo her, så det vil sige, at det er i en mellemklassevægt. Og til den sidste øvelse, der har jeg også fat på to håndvægte eller to flasker vand eller vin. Og der er fat i nogle håndvægte i den lette ende. Men igen, det er jo helt individuelt, hvor stærk man er i de forskellige muskelgrupper. Så derfor så vil jeg anbefale dig, at du lige tjekker previewet ud her, hvor du ser de fire forskellige øvelser, vi skal igennem. Og så kan du måske bedre selv vurdere, hvilke antal kilo du skal finde frem derhjemme. I den første øvelse her, der kommer du helt sikkert til at blive udfordret på balancen, så jeg skal nok give dig et alternativ undervejs. Men ellers find din tunge vægt frem, og så vil jeg starte timeren, og du følger med, så godt du kan. Godt, så det er et stivbenet dødløft på et ben her, så skulderen tilbage, hvor du har vægten, og modsatte ben strakt, så kører du lige ned her, op, skifter både arm og ben, kører modsat. Hvis at det bliver for udfordrende med balancen her, så sætter du i stedet for foden i gulvet bag dig her. Så i stedet for at løfte benet op, har du lige sådan en ekstra balancestøtte. Uanset hvilken af variationerne her du laver, så sørg for, at du har en let bøjning her i benet, som du står på. Hele bevægelsen den drejer sig om hoften her, så du laver et knæk i hoften, har ret og lige ryg. Kommer lige op, skifter side her. Godt, okay. Så skal vi ned på alle fire her i en høj planke. Og så kører vi row, row og knæ og knæ. Så der finder du et tempo, der passer. Et stykke så hver her. Og prøv så vidt muligt at holde kroppen i ro, når du laver de her rows. Og egentlig for den sags skyld også de her spider knees. Og i din row, der kører du albuen ind langs siden. Du squeezer lige skulderbladet ind mod rygsøjlen, inden du kommer ned igen her. Har god aktivitet i hele kroppen faktisk her. Du spænder automatisk op i din mavemuskler, i din core, for at du kan stå hernede. Perfekt. Og så skal vi op, have lidt puls på. Så vi gør klar. Du træder et skridt frem i en lunge, tilbage i en lunge, skifter. Så frem, tilbage, skifter. Så du kører på det samme ben, venstre ben frem, venstre ben tilbage, laver et hop. Så kommer du frem med højre, tilbage med højre og skifter et hop. Du fortsætter her, mens jeg forklarer. Og tempoet, det styrer du helt selv, gerne højt tempo. Når du træder frem, sørg for, at der er en fodbreddes mellemrum mellem dine fødder. Så har du en bedre balance. Sammen når du træder tilbage. Skifter. God aktivitet i din core. Super flot. Okay. Så skal vi have fat på
de lidt lettere håndvægte, eller mellemtunge, hvis du er klar på det. Det er skulderøvelse her, så vi kommer op til skulderhøjde, bøjer i albuerne, peger vægten op mod loftet og presser ned igen samme vej. Så vi kører op, peger frem, peger op og presser ned, peger frem, strækker armene og sænker. Der er lidt koordination i den her. Bare prøv at følge med så godt du kan. Husk en god aktivitet i din core. Din albuer, de bliver her i skulderhøjde, når vi laver de bevægelser her. Så fra vi kører op, så holder du albuen i skulderhøjde, peger frem, peger op og presser. Flot. Okay. Runde 2. Fat på din tunge vægt. Skuldrene tilbage, frem med brystet, ret og lige ryg. Let bøjning i det ben, du står på. Kommer ned, op igen. Skifter side. Prøv så vidt muligt også her at holde din hofte lukket. Det vil sige, at når det er, at du kommer ned her, så bliver det et ben, hvor at du løfter det på. Det åbner ikke op til siden, men bliver ved med at pege lige ned mod gulvet. Så her vil jeg gerne have dig. Her skal vi ikke ud. Så lukket hofte. Begge hofter, hofte, ben, knogler, peger lige ned mod gulvet. Og husk, du kører i et godt tempo derhjemme. Og ikke stopper op eller sætter tempoet ned, fordi jeg forklarer. Ret og lige ryg. Flot. Så skal vi ned i en høj planke her på vores mellemtunge håndvægte. Og vi kører. Row. Row. Knæ. Knæ. Nu har du den, så kan du godt sætte en lille smule tempo på. Det er super godt gået. Det er en god sådan helkropsøvelse, den her. God koreøvelse. Arbejder både med ryg, skulder, ben, hoftebøjer. Super godt. Jeg ved, den er hård, den her. Der er 10 sekunder igen. Stærkt. Flot. Så skal vi op og stå. Og lave den her, hvor vi træder frem, tilbage og et hop. Så du træder frem i en lunge, tilbage, laver et skift. Så snart du har den, så sætter du tempo på. Husk det her med at have lidt afstand mellem fødderne her, så du ikke er på en lige linje. Træder frem, træder tilbage, skifter. Det er også en god idé at have vægten på den fod, som ligesom er i midten. Så når du træder frem, har du vægten indtil du lander herude. Tilbage holder du vægten, så du kan placere foden her frit og komme ned, så du ikke kommer tilbage og lægger vægten her og laver sådan en bevægelse. Godt. Fat på de lette håndvægte. Skuldrene tilbage, frem med brystet, ret og lige ryg. Vi kører. Rigtig flot. Så op til skulderhøjde. Peger frem. Peger op. Og presser. Sænker. Peger frem. Strækker armene. Og sænker. Og husk de her albuer, der er i skulderhøjde. Skuldrene er sænket, de er godt under skuldrene. Vi kommer godt omkring hele skulderen her med den her skulderkombination. Rigtig flot. Stærkt. Okay, sidste runde.
fat på din tunge vægt. Og du gør klar. Skulderen tilbage i ryggen her. Retter lige ryg. Og vi kører modsatte hånd til modsatte ben. Så venstre hånd til højre ben. Og højre ben. Eller højre hånd til venstre ben. Retter lige ryg. Og du kommer ikke længere ned, end du kan mærke, at du kan blive ved med at holde dit ryg helt lige ret. Rigtig flot. Det er en kontrolleret, stille og rolig bevægelse, den her. Når der er så meget balancearbejde, så får vi også bare arbejdet ekstra meget med vores core. Og det er jo kun dejligt. Og ellers så går den her øvelse i bagkæden, altså dine baglår, baller og ryg. Flot. Godt. Ned i den høje planke her. Så du kører row, row, knæ, knæ. Og husk albuen ind langs siden her. Squeeze skulderbladet ind mod rygsøjlen, lidt du oppe. Og hold kroppen nogenlunde i ro, så når du hiver op i din row, så bliver du ved med at pege begge skuldre ned mod måtten, så du ikke sådan hiver op og vender her. Så kun albuen, brystet, begge skuldre peger ned mod måtten. Hvor den her var. Det er godt kæmpet. Stærkt. Så skal vi op og stå. Og gør klar til den her lunge frem og tilbage med et hop. Så du træder frem, tilbage og hopper. Frem, tilbage og hopper. Det er super godt. Og husk på det her med at have vægten på det ben, som står stille. Især når du træder tilbage. Det var det, jeg prøvede at sige før her. Så når du har vægten på forreste, kan du lige markere og komme ned frem for, at du træder tilbage og laver sådan en bagudlænet wobbly variation af en back lunge. Og du træner jo selvfølgelig i fuld fart derhjemme, selvom jeg forklarer. Det ved vi væk så. Det er super godt. Stærkt. Så er det fat på de lette vægte. Gør klar til skulder. Vi kører skulderhøjde, peger frem, peger op og presser. Og når du presser vægtene over hovedet, så sørg for, at du bliver ved med at holde en lige ryg her, så du ikke svejer, når du kommer op, men at din position her forbliver uændret. Hvis du er nødt til at sveje ryggen, eller du skal presse op, så er det højst sandsynligt, fordi at du har nogle lidt for tunge vægte. Det er sidste øvelse, det her. Så er du færdig med din træning for i dag. Super godt. Sidste. Stærkt. Super godt gået. Det har været dejligt at træne med dig endnu en gang i dag. Og som altid hører jeg rigtig gerne fra dig inde i vores lukkede Facebook-gruppe We Train at Home medlemmer. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i dag. Og jeg glæder mig til at se dig til den næste træning.